Velkommen til min lille julestue. Når du siger jul, så siger jeg æbleskiver. Og meget apropos, så vil jeg faktisk gerne lige vise, hvordan man laver æbleskiver med syltetøj. Og vi kan lige så godt kaste os ud i det. Man skal bruge et spækbræt, og så skal man bruge et godt æble. Og det man så gør, det er, at man forsigtigt lige tager og sådan skærer ned i æblet, indtil man får en passende mængde skiver. Og jeg kan se allerede nu, at den er lige ved at være en anelse for tyk. I kan se her. Den er sådan lige, den skal ikke blive for tyk, for tit bliver den for stor i munden, som man siger. Og det er vigtigt, at man lige får brugt det hele af æblet, når man skærer skiverne her. Når skiverne så er skåret, så er det vigtigt, at de lige bliver vendt, fordi de er ikke færdige, før man får dem vendt. Og der er det, som man bruger en strikkepind. Altså man vender simpelthen lige, man sørger for lige at vende skiverne med den her strikkepind her, inden man anretter den færdig over på en tallerken. Sådan der, og de kan godt drille lidt. Sådan der, og sådan der, og sådan der, og den sidste bliver vendt her. Så skal de ellers bare hyse over på en tallerken. Og tilbehør til, det er jo så simpelthen syltetøj. Jeg hører nok til den type, som bedst kan lide den hjemmelavede syltetøj, og jeg har selvfølgelig lavet min egen syltetøj. Jeg har for eksempel her har jeg for eksempel en lækker syltetøj her, som jeg har lavet. Her har jeg syltet en undertrøje. Prøv at se, ja, en undertrøje, som er godt syltet i en lage, som er godt. Og der ligger man simpelthen bare den op ved siden af, så man får lige anrettet lidt pænt. Man kan også sylte, som jeg har gjort det her, i et par underbukser. Sådan der. Så jeg skål ud. Underbukser her. Og dem ligger man simpelthen bare op ved siden af. Og man behøver ikke, det behøver ikke nødvendigvis at skal være undertøj. Man kan sylte hvad som helst, en cardigan eller en strømpe, hvis man har lyst til det. Til sidst vil jeg sige, at til dem, der ikke kan lide syltetøj, så er det dem, som bruger flormelis. Mange spørger mig, Chris, hvad er flormelis egentlig? Og flormelis, det er faktisk engelsk, og det er egentlig bare almindelig melis, der har ligget på gulvet. Jeg har faktisk her i går aftes, der har jeg faktisk lagt noget melis på gulvet. Så hen over natten er det faktisk blevet til flormelis. Så jeg tager lige noget flormelis ned fra gulvet her, og tager det op her. Og ja, det ser fint ud nu. Det er blevet til en rigtig, rigtig fin flormelis. Og det lægger man sådan op ved siden af æblerne, så med den her lækre lille anretning vil jeg gerne have lov til at ønske alle, jeg kender, en rigtig glædelig jul og et godt nytår.